Så er vi kommet ud i køkkenet, hvor vi skal lave random mad. Det vi har tænkt os at lave i dag, det er faktisk... Det er spaghetti med alt muligt krydderier i. Det tror jeg også, vi sagde inden. Så ja. Hej hej. Så filmer vi. Så skal vi have noget vand i. Skal det være varmt eller koldt? Okay, bare har vi det. Går det godt med at få det? Okay. Yes. Hvor meget får vi det i? Det ved jeg ikke. Det er godt stativ, der er der knager. Så skal vi... Vask den op på. Vi venter. Og så skal det... Så skal det magic. Magic. Der er selvfølgelig ingen slags, så... Jeg tror, det er med. Hvad er faktisk det? Jeg ved godt, at den her video den bliver lidt amatøragtig, men jeg er ikke vant til at filme, hvor jeg sådan laver mad. Så den næste video bliver... Så venter. Så sidder vi lige op. Vi skal komme op til at snakke lidt om det, der kommer til at ske på vores kanaler. Kanal. Jeg kommer nok til at lave en del her på tiden. Du kan forestille mig, det samme med dig. Hvad er det? Video bagging. Jo. Okay, sure. Prøv at se. I kan se, at han er ikke den, der spiser sådan. Så er jeg nødt til at runde af for i dag, på grund af mit kamerabatteri. Det er det. Hvad er det? Hej, hej.